God aften. Jeg har lyst til et glas sodavand. Så lad os lave sådan en video. Test af sodavand. Fordi jeg har en Faxe Kondi. Men jeg lige ved, jeg skal koble noget tog sammen her også. Det kan godt lige passe et par minutter der. Så 4 minutter, lad os gå ud i køkkenet. Og det er en Faxe Kondi. Jeg har ikke købt så mange, og så har jeg en, en normal Freeway Cola, som ikke er light. Men nu er det sådan Faxe Kondi kender alle sammen. Nå, nu står der 0 kalorie. Jeg tror altså ikke, den var light. Uden fedtstoffer. 0 kalorier. Ja, det ved jeg ikke, hvad man skal sige til det. Skal man så bare tro, jamen så kan man bare drikke... kan man bare drikke 50 liter om måneden. Det tror jeg ikke. Der er så også noget andet noget i. Der er kulsyre og sådan noget surhedsregulerende midler. Der er alt muligt andet, som ikke er så godt for ens mave og tænder og sådan. Der er så også andre kemikalier i, lige sukker. Plus det plastik for flasken her, det afgiver altså også kemikalier. Plastik afgiver også kemikalier. På en eller anden måde bare en lille mikrosmule, men det er klart, når man helt, gennem hele livet har sådan noget plastikemballage, afgiver altså også dampe og alt muligt. Det smager godt. Nej, jeg ved ikke om det er en light. Der står 0 kalorier. Hvad står der per næringsindhold per 100 ml? 0, 0 og 0 det hele. Salt. Ej, man skal sådan lidt... Ifølge dem, så er der slet ikke noget som helst i. 0 kalorier, 0 alting. Det ved jeg ikke, om man kan stole på det. Altså, det skulle være kaloriefrit. Det lyder da lidt mærkeligt. I forhold til sådan en almindelig cola. Er der 39 kalorier i? På en deciliter. Hvad er der en light her? En light er der 1 kalorie. Under 1 kalorie. Per deciliter, det kan så godt være, det kan så godt være, at det passer det der. Jeg tror så er ikke noget kalorie. Så, sko. Nej, det får man nu ikke til at drikke det her hver dag. Men det kan godt være, at jeg skulle købe sådan en her. En gang imellem. Jeg troede, der var masser, men der så var i gamle dage, der var masser af sukker og alt muligt i Faxe Kondi. Det er så 0 kalorier nu. Så det kan man måske godt drikke en gang imellem. Den smager også fint, smager bedre end cola. Eller smager anderledes, men ikke smager bedre, men smager anderledes end cola. Det smager Faxe Kondi. Yes. De her videoer, det var ikke sådan en videnskabelig test. Men Faxe Kondi kender jeg fra helt, da jeg var ung i 80'erne. Det var også en, man kunne købe dengang. Det er jo gammel mærke.
Så, men nu klokken 8. Yes, nu kan jeg se min vogn heroppe. Men den smager fint nok, den vil jeg købe en gang imellem, den der faktisk kondi.